Hun er bare en tyksnak. Hun lever godt, ikke også, Camille? Hun lever på hø og vand, men der sker bare ingenting. Vi er ikke slankere. Men hende hvide, hun er der. Ja, og sådan skal jeg få kød. Gider man masser ud i det kolde vejr derude, hva'? Er det dejligt? Åh, jeg er i bagbenet. Og det er bare dejligt. Lave du også helt pustet ud. Øj, det knød bare lige der. Ja, hun kan sikkert ikke nå her om mig selv. Det går også. Ja. Så er det ikke så farligt nu. Ej, det er koldt. Ja. Så de har så meget super krop, de to her. Jeg har ikke noget.
Jo. Excuse me. Vi ser glad her. Jeg vil til at åbne her. Ej, før lige se. Dejlig sne.